Vil du også være mega mandy, så køb dig en mandy t-shirt, hoodie, plakat, musemotte eller bog. Inde på denmandyhjel.shop. Så skal vi spille mere Minecraft Eternal, og det har jeg glædet mig sindssygt meget til. Jeg har arbejdet en lille bit smule siden sidst, som I kan se, meget lidt. Jeg har ikke så mange ressourcer, men jeg prøver sådan at få min vision sådan udført. Ja. Hvis du også synes, at det stadig ser spændende ud, så giv lige den her video et kæmpe like. Og skriv lige, om du nogensinde tror, at jeg bliver færdig med den her bygning. Åh nej. Som I kan se, har jeg arbejdet lidt på den. Og det, der er sådan hemskoen lige nu, det er, at jeg faktisk er løbet tør for kul. Ja, jeg har samlet en masse clay, men jeg kan ikke smelte det, fordi jeg er løbet tør for kul. Så det skal vi se, om vi kan gøre noget ved i dag. Og vi skal selvfølgelig også give vores hund et navn. Det er klart, der er jo kommet en masse gode navne, så dem skal vi have kigget på. Og jeg tænker, lige snart jeg har sovet her, så kan vi lige give vores hund et navn. Vi er kommet til det, venner, og der er flere, der foreslår, at vores hund skal hedde Agent Giffel. Og det ligner faktisk også, den er en hemmelig agent. Kan vi gemme den der nu? Den hedder nu Agent Giffel. Se, det er Agent Giffel, venner. Okay, jeg spiser lige en af dem her. Det er noget mad, jeg har fået i en quest. Fordi jeg fandt lige ud af, at jeg kunne claime nogle quests. Så, men det er vores Agent Giffel, den her. Og den ser bare super nice ud. Nå ja, der er lige en ting, jeg vil lige sige. Som I kan se hernede, mit interface, det er betydeligt tættere, eller større, end det er i de andre videoer. Det er egentlig en bevidst ting, fordi når jeg sidder og redigerer mine videoer, går det op for mig, det kan godt være svært for jer at se, hvad jeg har i mit inventory sådan, hvis jeg har det på den anden måde, som jeg har haft i de andre videoer. Så skal jeg zoome rigtig meget ind, så det er nemmere for mig sådan her, fordi så kan I meget nemmere se, hvad det er, jeg har i mit inventory. Så jeg tænker, det er nemmere for alle, selvom det måske kan se lidt stort ud. Men jeg tænker, det er okay. Huset, jeg er i gang med at bygge her, lige nu er det meningen, at der skal deroppe, der skal være sådan en gavl af en art, så skal der være 3 sæt vinduer mere her i hver række. I kan se, jeg er gået i gang med det ene vindue her, så skal der 2 og 3. Så det bliver en forholdsvis stor bygning. Men siden vi har problemer med det, kan vi nu ikke? Okay, vi kan måske komme ned til den sidste her. Er det bosses den sidste? Jeg er lidt i tvivl om, det er den sidste nu, efter som jeg har pillet ved den måde, vi ser spillet på. Nå, det må jeg finde ud af. Men det vi skal i dag, noget af det i hvert fald, ikke? Det er, vi har mulighed for at blive borgmester. Der er nemlig, der står her, at der er behov for en borgmester. Så vi skal have det, der hedder en building tool. Så vi skal faktisk ud og finde, det er faktisk ret nemt at blive, at lave sådan en building tool her. Der står nemlig, at man kan lave det her building tool, og så kan man få, så kan man blive borgmester af en hel by. Og jeg tænker, det er da ret smart, fordi så kan vi måske få byen til at arbejde for os. Så kan de måske smelte tingene for os og lave ressourcer og sådan noget. Jeg ved det ikke, men jeg håber lidt, at det er sådan, det fungerer. Så derfor laver vi vores første pind her. Lad os se. Vi har nu et building tool. Og det betyder jo, at vi kan gå ind i vores quest på og sige, ja tak, vi vil gerne være borgmester. Vi har faktisk fået en loot crate. Okay, men den her building tool. Det skal vi lige lidt. Lad os lige prøve at gå herover en gang. Fordi på den måde, så kan vi måske også få nogle bygninger, der passer ind sammen med vores egen. Lad os prøve at se, hvad har vi her? Kan vi zoome ud? Åh, der er alle mulige ting her. Det er lidt ærgerligt, jeg ikke sådan kan jeg ikke få lov til at kigge sådan lidt på det. Ikke umiddelbart. Det er lidt et problem. Men lad os starte med at åbne vores loot crate først. Der fik vi en diamant og en Patreon pie. Okay, very nice. Det er da ikke dumt. Så, men hvis vi skal, lad os prøve at sætte noget. Vi vil ikke have, det kommer for meget i kambolage med vores eget byggeri. Så lad os sætte det herover, ikke? Så lad os prøve at gøre sådan der. Så lad os se, har vi bygget det? Når man trykker her, skal vi have alle tingene, eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Det kan også være, at vi ikke kan placere den lige der. Det kan også være, at lige pludselig bliver der bygget 17 bygninger, eller sådan noget. Jeg ved det faktisk ikke. Sådan. Vi har nu bygget vores by. Eller noget af byen i hvert fald. Som vi er borgmester over, ikke? Så lad os prøve at se den en gang. Ja, den ligger faktisk meget godt her. Så vi har lamaen, de passer selvfølgelig ikke. Lama, det var ikke dig, jeg skulle kigge kisten, ikke? Der er town hall. Og en building tool. Vi har allerede building tool. Men her er en town hall. Use a supply ship or supply can to obtain. Okay, den er vi obtainet nu. Hvad har vi her? Alle mulige andre ting.
Vi har en seng, og der er nogle bogreoler. Så det her, det er vores første... vores start på byen, det her, ikke? Vores start på byen. Så vi fjerner lige den her. Very nice. Så lad os tage vores quest på en gang her. Og så har vi fået den der. Det giver så Primal Void Stone. Den er ikke helt sikker på, hvad jeg gør. Og det vi skal nu, vi skal bygge en town hall. Jeg ved ikke helt, okay, jeg tror, det lykkes mig at forstå, hvordan vi gør det her nu. Jeg har i hvert fald fået sat den her Builders Hut op. Og jeg har ændret mit layout igen hernede. Min graphical user interface, den er blevet mindre igen. Og det er simpelthen fordi, at jeg kunne ikke se alting før i det her mod. Med den her Builders stav. Så det er jeg rettet på nu. Så vi er nødt til at gøre sådan. Men nu skulle jeg gerne... Jeg er gerne med at lave de sidste Oak Plain Timber Frames til den her. I kan se... Resten af den her, den her skal bruge alle mulige ressourcer, og det har jeg givet den. Jeg har givet den alle de ressourcer, den skal bruge, bortset fra dem der. Og den tænker jeg, at vi kunne lave sammen. Tobias her, han er ham, der skal bygge den her bygning. Så vi skal lige lade det her til ham. Lad os prøve at se. Det vi skal, ikke? Vi skal lige have noget mere oakwood, ikke? Og så skal vi gøre sådan der. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvor mange vi skal bruge. Nu gør vi i hvert fald sådan der, ikke? Bom. Nu har vi 16 af dem her, og jeg tror faktisk, det er nok. Så lad os prøve at sige her, vi giver ham... Det der, og så burde de have alt, hvad vi skal bruge. Oakdøren, han har nu alt, hvad vi skal bruge, ikke? Så kan vi så trykke... Kan vi få ham til at gå i gang? Tobias, du har alt, hvad du skal bruge. Hvad står det her? Tobias, han skal bruge en pickaxe. More details, please. Okay, så han skal bruge en eller anden form for pickaxe. Jeg tror, Tobias går i gang nu. Jeg har rent faktisk givet ham en træpickaxe og... En træøkse. Det lader til, at han vil have det dårligste, fordi han har puttet dem her ind her. Jeg tænker, vi bare lige lader dem være til ham. Jeg ved ikke helt, om han skal bruge dem senere hen. Men nu har han i hvert fald, hvad han burde skulle have. Og han kan så bygge det her for os, tror jeg. Det håber vi i hvert fald. Mens han lige går og arbejder lidt, så kan jeg lige snakke lidt om, at jeg har fundet nogle pets. Jeg har blandt andet fundet det her crafting table pet. Som virker på samme måde som crafting table on a stick. Jeg har også fundet et squid pet. Og den måde, jeg har fundet det på, det var, da jeg gik i gang med at fælde træer, så nogle oak træer, der spawner sådan, der er sådan en kiste oppe i toppen. Det kan være, vi lige kan finde en sammen. Jeg har genplantet nogle oak træer rundt omkring. Der er også en her blandt andet, som, hvor jeg ikke har taget alting. Der er et house pet. Jeg ved ikke helt. Der er alle mulige ting, og det synes som om, vi skal sove nu. Så lad os lige tage en kigger herover, for det kunne godt være, at der var et af de her oaktræer, som havde en kiste oppe i toppen. Den der har den kiste oppe i toppen. Prøv at se. Nej, okay, det har den ikke. Og jeg ved heller ikke, om det kunne være oaktræer. Men jeg ved, vi skal sove. Lige om lidt i hvert fald. Okay, jeg prøver lige at sove. Okay, det der oaktræ, som jeg har plantet her, det ser ud som om, at det rent faktisk har en kiste heroppe, ikke? Prøv at se. Så det spawn her. Så der er rent faktisk en Siamese pet. Den giver mig 2 random gaver. Den holder zombier væk. Og den... Okay, så man kan spawn. Det er en kat. Det er favorite food. Cooked chicken. Og det er en YouTuber, står der. Det er Matilda. Hej, Matilda. Hvad så, Matilda? Det var vores nye kat, Matilda. Åh, hvor er hun sød. Hun har blå øjne, ligesom Ariel. Ah, okay. Hun er en lille smule creepy. Men... Lad nu ligge. Matilda er her for at blive i hvert fald, ikke? Og jeg tænker, mens Matilda hun er her, så skal agent Giffel altså lige holde sig i skinnet. Han må ikke lege hunden efter katten. Det må han simpelthen ikke. Det går bare ikke. Vi skal også se, hvordan det går herovre med. Hvad er det nu, han her? Det er Tobias. Men jeg skal se, om Tobias han har... Okay, nu mangler Tobias noget igen. Mangler han nu en skovl, eller hvad? Han skal også bruge en skovl. Så Tobias får en træskovl, for det lader til... at det er det, han gerne vil have. En træskov. Der. Lad os prøve at se. Nu har han i hvert fald fået en skov. Så lad os se, om han kan detekte den. Han har en der. Lad os give ham den der, ikke? Så Tobias. Så er det på tide, du fortsætter med at arbejde. Ikke også, Tobias? Ikke også, Tobias? Skal vi se, om han har lagt nogle andre ting ind her? Okay. Nu er han i hvert fald i gang igen, ikke? Så han burde have alting. Det eneste, han ikke har, det er en hoe. Kigger du med, Matilda? Matilda, prøv lige at kigge med ham med Tobias, ikke? Han skal bygge et kæmpe skur til os. Et kæmpe skur. Og der er alle mulige andre bygninger, vi kan få dem vi kan lave. Der er blandt andet en mine, så går jeg ud fra, at vi kan få dem til at mine for os. Der er også en farm, så går jeg ud fra, at vi kan få dem til at farme for os. Og der er et smeltery, en restaurant, så kan vi gå ind og spise et...
hvad står der? Et vagtårn, en blomsterbutik, en shepherd's hut. Jeg går ud fra, at det er sådan en, der har med for at gøre. Men altså, der er alle mulige biblioteker, barakker, blacksmith, en smed, et sted, hvor man kan skyde med pur pil, et chanting-sted. Der er alle mulige fede ting. Der er også en delivery man, en folk, der kan levere ting til os. Jeg er helt vild med det her. Men vi skal altså først have søde Tobias til at blive færdig med det her, og han er altså meget langsom. Mathilda varmer sig lige på ovnen, tror jeg. Mens vi venter på Tobias, han får fingeren ud. Mathilda, er det synes du også? Altså, Mathilda, hun har lavet to hårbolde. Hun har kastet to hårbolde op, mens vi har ventet på Tobias. Og han står bare her og kommanderer. Han skal bruge et stykke sten. Jeg har da lige givet ham sten. Han skal bruge mere sten, okay. Så han skal bruge meget mere sten, ham Tobias. Ja. Nu, der er 5 stykker sten her, Tobias. Skal du se her? 5 stykker sten. Jeg ved ikke, hvad du skal bruge alt det sten til. Fordi du har jo allerede 5 stykker sten, hvor du kun skal bruge et stykke sten. Så jeg ved ikke helt, hvad det er, Tobias han har gang i. Men der er et eller andet, som han... Nu skal han bruge mere sten. Okay. Mere sten. Tobias er nået ret langt med bygningen, og det ser ud som om, han er ved at lægge de finishing touches på her. Jeg er meget tilfreds med det, Tobias har gjort her. Fordi den her bygning, den tjener jo ligesom som station for, at vi kan bygge andre bygninger. Så det er vi jo super glade for, at Tobias han langt om længe har fået fingeren ud, og han rent faktisk er kommet godt i gang med den her. Jeg ved ikke, om han er færdig. Jeg ved ikke, om den siger, hvornår den er færdig. Skal vi prøve at se. Der står cancel building, så den er stadig i gang, ikke? Okay, nu er den færdig. Finished building builder 1. Okay, så vi er rent faktisk færdige med den her. Nice. Der er build options her. Okay, så vi kan upgrade den, hvis vi vil det. Nice. Men det vi gerne vil, det vi vil faktisk gerne have Tobias til at lave denne her over. Ikke? Den vil vi gerne have ham til at lave. Så lad os prøve at se en gang. Kan vi få Tobias build options? Start building. Build request created. Så er spørgsmålet, hvordan Tobias tager imod det? Han går derover nu, så han vil gå i gang med den allerede nu. Hvor er det fedt, mand. Sådan, Tobias. På med ja-hatten. På med ja-hatten, ikke? Jeg ved ikke, om han allerede har taget nej-hatten på. Nå, men det vi skal sikre os, det er, at den her ring faktisk... Vi kan ikke se, hvad den skal bruge. Men jeg ved ikke, om han går i gang med... Om han selv skaffer ressourcerne nu, eller hvad han gør. Tobias, han er ved at lægge de sidste... Det sidste håndværk på her på vores bygning, ikke? Og Tobias, han har allerede sagt til mig, prøv at høre, El, jeg kunne faktisk godt tænke mig et sted at bo. Og det kan da godt forstå, Tobias, men kan du se det, jeg har sat op herover? Jeg har faktisk sat en farm op herover. Og ved du hvad? Det er for det, du skal bygge en farm til mig, Tobias. Du skal bygge en farm til mig! Så jeg kan få noget mad, ikke? Jeg er træt af, at jeg skulle lave mad selv. Så Tobias skal lave en farm, ikke? Er du færdig med den? Nej, så vil der jo stå. Der vil jo stå, hvis den var færdig her, ikke? Jeg kan også se, at Tobias han står og spiser alt det mad, han har i sit inventory lige nu. Og nu skal han formentlig over og hente nogle flere ting. Det vi kunne gøre her, var at vi kunne sige, den her build options, build building, build request created. Og så tror jeg sådan set bare, at den går i kø herover. Det er mit bud i hvert fald. Jeg ved ikke, om vi kan give dem herover et stykke, kan vi sige, dig herover. Kan vi få dig til et eller andet? Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan få jer til noget som helst, de ikke har lyst til. Så, men Tobias, det er jo altså ham herover, der er vores arbejdsmand, ikke? Så lad os prøve at se. Citizen 1, det er den, der er i gang. Og han er snart færdig. Der er lige lidt få ting, han ikke har taget. Han er på 88%. 88% done med den her bygning. Og man må sige, at den passer meget godt sammen med den der sådan der i hvert fald. Det kan være, at vi udskifter nogle ting selv. Men i hvert fald, så bygger vi bygningerne, som de gerne vil have, ikke? Det er jo det, vi gør. Det skal nok blive godt, det her. Tobias, er du snart færdig, eller hvad? Jeg har fået lavet en farm her, og herinde med farmen, der har jeg fået min arbejder, Anna M. Ballet, til at arbejde. Og det, hun gør, hun går rundt og sørger for, at der er afgrøder. Eller prøver at plante afgrøder og høste det igen. Så jeg satte nogle små orme her, ligesom for at sørge for, at farmlandet her, det rent faktisk er fertilized. Eller ikke fertilized, men det er sådan, man kan plante her lidt ligesom, når der er vand. Orme fungerer ligesom vand. De sørger for, at de her områder, de er, som de skal være. Så ja, jeg har lidt vand, og jeg har nogle orme, og så har jeg hende her til at gå og prøve at lave forskellige afgrøder. Ja, plante og høste. Hun høstede lige nogle afgrøder der. Sådan, Anna. Det er sindssygt godt lavet, det der, Anna.
Men altså, hun er jo ikke den eneste, der prøver at arbejde, fordi jeg har også Tobias over, ikke? Tobias står også og arbejder. Lige nu har jeg sat ham til at bygge vores rådhus, ikke? Vi har bare ikke rigtig nogen ressourcer til det. Så det er også noget, vi skal have farmet. Så har vi Brooklyn og Lincoln. De er begge to lidt kede af det, fordi vi ikke har givet dem noget arbejde endnu. De vil rigtig gerne arbejde. Jeg har bare ikke rigtig noget arbejde, jeg kan give dem lige nu, fordi det ser ud som om, man kun kan have én arbejder per sådan aktivitet lige nu. Men mindre man måske upgrader dem, så kan det godt være, at man kan have flere. Men lige her nu, der tror jeg, vi må se tiden lidt andet. Håb på, at vores landsbyboere, de gør deres arbejde godt nok. Så vil jeg ellers bare sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I nød afsnittet, og giv det gerne et like, hvis I nød det. Oh yeah!